CO2, vand og energi bliver der dannet glukose inde i plantens grundkår. Det resterende af CO2'et, altså O2, også kaldet som ilt, damper ud i atmosfæren. Respiration er det modsatte af fotosyntesen. For eksempel dyr spiser planter, der indeholder glukose. Det er det organiske stof, som giver energi. De stoffer, som dyret ikke kan bruge til noget, bliver forbrændt ved respirationen. Det, der sker ved en respiration, er, når det organiske stof bliver omdannet til kuldioxid, vand og energi. Her har vi de trofiske niveauer. Det første består af planter, der producerer energi via fotosyntesen. Det andet niveau består af planteædere, og det tredje niveau består af rovdyr. De trofiske niveauer er et overordnet skema over fødekæden. Hvis for eksempel planterne dør, kan det andet niveau, som er planteædere, heller ikke leve, da de ikke har noget føde. Dermed går hele fødekæden i stå, da en af livsbetingelserne ikke er der. Vandets kredsløb er meget vigtigt, da vand er det vigtigste for alle levende organismers overlevelse. Kilden, som starter hele kredsløbet, er solen. Solen stråler varmet vandet op og fordamper det. Størstedelen af fordampningen sker fra havet. Havet dækker 70% af jordens overflade, men det er ikke alt havvand, der bliver fordampet. Havvand indeholder også saltvand, så det er kun rent vand, altså H2O, som bliver fordampet. Men også vand fra jordens overflade, altså søer, floder og åer, bliver fordampet. Efter vandet er blevet fordampet, dannes de til skyer. Der sker dermed en fortætning, og der falder nedbør. Nedbøren falder ned på jordoverfladen, og der sker en nedsivning. Vandet siver ned gennem jorden og videre ned til grundvandet, hvor det bliver ført tilbage til havet eller brugt til drikkevand. Nedbøren siver også ned til søer, åer, floder eller på jordoverfladen, hvor vandet siver videre ned til havet, og det kaldes også afstrømning. Dermed bliver vandet fordampet igen, og kredsløbet fortsætter. Planter optager også vand og fordamper det gennem bladene, når solen er fremme. Mennesker skiller sig af med vandet gennem sved, urin eller den vanddamp, som man udånder. Kvælstofkredsløbet foregår på den måde, at planterne hovedsageligt får deres kvælstof fra optagelse af kvælstofholdige næringssalte som nitrat gennem deres rødder. Dyr får det ved at spise planter eller andre dyr. Når det organiske materiale dør, altså dyr og planter, vender kvælstoffet tilbage til jorden. For eksempel kan det vende tilbage som nitrat, når bakterierne har nedbrudt det organiske stof. I et økosystem er alt og alle afhængige af hinanden. Både abiotiske og biotiske faktorer, som kunne være svampebakterier, der er biotiske faktorer, eller vand, som er en abiotisk faktor.